Ved nytår 1945 var de fleste klar over, at 2. verdenskrig lakkede mod enden, og at Hitlers nazistiske Tyskland ville tabe. For alle sider kæmpede de allierede sig frem mod de tyske grænser. For østen sovjetiske røde herre, For vest og fra syd amerikanske, engelske og franske tropper. Alligevel troede Hitler stadig på tysk sejr. På Østfronten havde det også været nogen under ro siden oktober hvor tyskerne havde haft til at fordrive de russiske tropper, der var trængt ind i den østlige del af Preussen. Men den 12. januar 1945 skete der noget. Så indledte den røde her en stor offensiv mod Østpreussen, Danzig-området og Pommeren. Målet var med alle midler at erobre Tysklands hovedstad, Berlin. I 1941 havde Tyskland angrebet Sovjetunionen, Hitler omtalte de, det som et korstog mod bolsjevikkerne eller kommunisterne siden af den nazistiske propaganda tordnede om de onde ting som russerne kunne finde på. Derfor var den røde tyske befolkning skrækslagen da den røde her nærmede sig. Og tyskerne havde faktisk grund til at være bange. Tysklands brutale angreb på Sovjetunionen havde kostet millioner af russere livet. Nu fik russerne mulighed for at hævne sig og de sovjetiske soldater fortsatte dels hårdhændet frem. Mord, pløndringer, mishandlinger og voldtægt hørte til dagens orden. Tyske soldater, der var taget til fange, blev sendt til arbejdslejre i den nordlige Rusland ved Uralbjergene, hvor de fleste omkom. Mange civile tyskere ønskede at flygte den vestlige del af Tyskland for at bringe sig i sikkerhed for den røde her, Men det tillod myndighederne ikke. Hvis flygtningene lagde beslag på togene og fyldte vejene, vil det blive besværligt for den tyske her at få soldater og forsyninger frem til fronten. Det ville også ødelægge den sidste kampmoral, hvis folk fik lov til at flygte. Det ville nemlig give det indtryk, at myndighederne ikke selv troede på, at områderne kunne holdes. For at få folk til at blive, forsøgte de at bilde myndighederne ind, eller forsøgte de at bilde befolkningen ind, at de tyske tropper havde stoppet den røde her. Først i begyndelsen af februar 1945 besluttede myndighederne efter ordre fra Hitler at evakuere befolkningen i den østlige del af landet til mere sikre områder. Men det var for sent. Den røde herre væltede frem, og folk flygtede over hals og hoved. En uge efter offensivens start var vigtige østpreussiske øst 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 byer som Insterburg, Allenstein, Marienborg erobret. Königsberg var belejret, Elbling faldt, og de russiske kampvogne nærmede sig Danzig. Østpreussen var således afskåret fra, den øvre fra det øvrige Tyskland. Flere hundrede tusinde flygtninge var omringet. Vejene fyldtes af endeløse rækker af frysende og sultne mennesker, der søgte mod Østersøen for at undgå russisk fangenskab. I løbet af krigens sidste 100 dage blev cirka 2,1 millioner mennesker transporteret vestpå med skib. For næsten 300.000 300. var målet Danmark Omkring 800 fartøjer fra små fiskefartøjer til store færger deltog i aktionen. Hvordan flugten foregik, og hvordan flygtninge, nogle af dem kom til Danmark, kan du læse om i den her kildesamling her. God fornøjelse.